Og i dag sidder vi inde på noget inde på mccentral.net. Og velkommen til Niklas Graphics Gameplays. Så ja, så lad os komme ud og få nogle kister af det. Ja, jeg har lige oprettet den her kanal, så ja. Og nope, jeg teamer ikke med nogen. Kan I også lige få at vide i den her video. Jeg har ikke givet team med nogen som helst. Og vi løber bare ud af og finder nogle kister og nu dræber nogle folk og sådan noget. Så lad os jo gøre det. Jeg starter bare med at løbe til højre her. Vi har nemlig en chest her. Godt, der er ikke nogen bag mig. Man skal altid tjekke sig omkring, så hvis der kommer nogen, der dræber sig bagfra. Det er ikke lige så godt, at der kommer nogen bagfra og dræber en. Nu kan I se, at det gælder som bare at få kister og nakke hinanden. Så ja. Og jeg får rimelig mange kister den her episode. Jeg må lige undskylde det der lag der. Det må jeg altså. Så jeg ved ikke, om vi når at komme ud med nogle intro eller sådan noget. Fordi jeg skal lige have alle ting op at køre og sådan noget. Så ja. Lad os lede efter nogle flere kister. Nej, nej. Jeg undskylde, hvis der kommer noget Skype op. Det må jeg lige undskylde, hvis jeg gør det. Jeg ikke se. Hvad har han? Hvad giver ham der? Det kan jeg vel ikke se. Jeg skal bare hurtigt væk, hvis han er godt gear. Nå, det er et skeleton. Jeg havde altså det lag der. Det må jeg da så meget undskylde. Jeg plejer slet ikke at lægge så meget. Nu mangler bare et jern til os. Så kan vi nemlig se. Sådan der. Så mangler bare et jern mere, så kan vi åbne en jerntable. Så må der bare komme noget godt, ikke? Jeg var helt forbi alle de der etter. Kan vi en til? Der er en. Og en sharpness, det er fint. Jeg har tænkt det der, og køleskab. Lidt. Nå, det er skeleton der. Der er en herovre, vi kan forsøge at nakke. GG, de. Good stuff. Gør det sådan, at jeg skal lige have orden i alle de her ting her. Okay, den der skal jeg ikke have. De der to stensvær skal jeg i hvert fald have. Og så skal vi lige. Så har vi den der, og så har vi den der, og så har vi noget bøf, noget vandmelon. Ja, sådan nogle madting og sådan noget. Det er rimelig godt, det der. Jeg lige får 1 diamond. Det er rimelig godt, det der. Det er det. Så lad os finde nogle andre. Og nakke. Nogle flere pinde. Og jeg synes bare,
lækker sådan fuldstændig. Det må jeg lige få fikset til næste video. Og jeg kan lige få en kiste her. Sådan. Jeg vil gerne derned på en eller anden måde, men det er bare lidt det. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal komme derned. Jeg kan komme ned her. Jeg laver den her kiste her. Der var ikke noget. To stenøkser. Hvad var sådan der? Skal vi nok den der? Er jeg bare god idé, eller hvad? This is you and in fire, and we shall all burn together. Watch the flames climb high Team Deathmatch. into the night, calling out Father, stand by and we will watch the flames burn over Shit. the mountainside. Okay. We should die tonight, we should all die together. Raise our hearts to one, Nå, ja. all the lights Vi kan lige se den her Deathmatch her. prepare as we will watch the Så flames kan vi lige stoppe episoden også. mountainside. Men Desolation. det var lidt smart, fordi det var fordi det var alt det der læg og sådan noget også. Ja. Now I see Lad os fire. lige se, hvordan det går med den. It's like the mountain. Ja, I see han vandt. fire. Gigi. Vi ses i næste episode af et eller andet.